velkommen til vores elevator pitch. Vi er sommersolgruppen. Velkommen ind i elevatoren. Vi ser et problem i, at på nuværende tidspunkt er borgere, som kommer til at hænge fast i systemet, da de ikke kan tilkendes førtidspension, og som heller ikke er arbejdsdygtige. De kommer på den måde til at hænge fast i kontanthjælpssystemet, uden reelt set at få en afklaring på deres fremtid. Sagsbehandlerne på området er presset i den her situation, da de kan føle sig magtesløse overfor ikke rigtig at kunne hjælpe borgerne videre. De her er udsat for et krydspres fra kommunen og fra politikerne, hvilket kan sætte dem i et dilemma. For både borgere og sagsbehandlere tager det dilemma også utrolig lang tid, fordi borgerne er forpligtet til at møde op på jobcentret, og sagsbehandlerne på jobcentret er forpligtet til at hjælpe dem, uden at nogen af dem rigtig kommer videre. En undersøgelse foretaget af det Nationale Forskningscenter for Velfærd viser, at nogle af de her udsatte borgere på kontanthjælp, som ingen reelt samfundsnytte har, er bedre tjent med at komme på førtidspension. En undersøgelse viser, at flertallet af de personer, som er kommet på førtidspension, får større livsglæde, og de har fået afklaring på deres livsverden. Men hvad kan vi så gøre for at hjælpe både sagsbehandlere og ikke mindst de udsatte, som hænger fast i systemet? Vi kan godt tænke os at finde frem til en løsning, som kan hjælpe borgerne, men også sagsbehandlerne, til at få et nyt syn på beskæftigelsessystemet og få nye og innovative løsninger for behandling og forløb med borgere, som hænger fast i systemet. Der skal skabes nye tilbud til borgerne og nye rutiner for sagsbehandlerne. Ja, det var vores elevator pitch. God fornøjelse.